Hox HUD initialized. Du synes, det ikke lavet noget endnu. Hvad? Du synes, det er ikke nødvendigt endnu. Det er fordi, jeg lige skulle svare. Du sagde ikke nødvendigt. Gæt hvad farve du har. Hvid. Hvad er den så? Mørk. Altså, as usual. Altså, jeg er sneer. Ja, du smeger. Det kan så også change. Okay, så er jeg en sneer nu. Der kommer en dame. Ja, jeg spiser stadig smøl for. Fuck, han er grim. Faktisk så er der 150 smøl for. De bliver nemlig masseproduceret. Hvis du har smøl for, det bliver masseproduceret. Det eneste jeg ved, det er, at jeg kan ikke modstå svømmel. Fuck det. Tag mas på derhenne, og så kig i kameraerne. Let's do this. Watch out, fellas. Der er den nære. Det er godt, du skyder om. Der kommer en dame, Mathias. Har du dræbt hende? Just gonna try Ja, some. nu er det ud. Ja. Hvor mange gange er lige bøvse, mand? Alt for mange. No problems. Du må ikke ødelægge noget overhovedet endnu. The diner. Nu her er han. Ja, og dig. Hold. Vi skal bare lige på plads. Lad være. Eller kan du ikke bare lige bodybag hende her? Jeg har nemlig ikke flere. Ej. Og så bare smid hende her med de andre. Du må stadig ikke ødelægge noget. Fedt. Got it. Kig i kameraerne igen bare. Jeg har brug for at vide, hvor vagten er. I need it. Oh, han er der. There. Guard over here. I Altså, got vi it. kan rush dem derfra, hvor du er. Skal vi det? Kan vi forstå. Okay, så skal du gå... Hvor hurtigt lockpicker du en dør? Den er nede. Eller hvad? Hvad? Den her nede. Ja, hvor lang tid bruger du på den? Nej, stop. Kom herop, spil på plads. Når jeg placerer min SM, så går du ind, okay? Eller hvad? Jeg siger til, når du skal gå ind og få alle ned. Du må ikke ødelægge glas overhovedet. Jeg skal bare få alle nede. Ja. Nå. Det var da, hvad jeg skulle sige. Og nu! Nu stadig ned. Down. On your belly. Everybody get the fuck down. Jeg kan ikke finde vej. Jeg kan ikke finde betjenten. And stay down. This one's down. Jeg har dræbt ham. Everybody get down. You fellas up to some. Nå, okay, jeg kan ikke ned. Bind alle dem, du kan. Og så skyd resten.
Stay where you are. Der er mange udenfor. Hey, Mr. Bond, you see too many movies? If you're taken into custody now, the police will hold you for goddamn ever. Er du klar til at svare ham, Patreon? Mhm. Jeg ved bare ikke, hvordan man rigtig gør. Jeg kan ikke huske det. Du skal holde lidt på bunden. Lie down. Skønt. Altså, jeg ved godt, vi ikke kan binde det mere. Ja jo, men jeg gider bare ikke at... Jeg kan ikke lide, når der står det der med, at man luser penge. Jeg får det dårligt af det. Du svarede ham ikke. Du sagde, jeg kunne ikke svare på nogen. The fan had to leave. He'll be back soon at another location. Police are closing in. They're here. Hvorfor restarter den? Ja, fordi du failede det. Det var da ikke mig. Det var det da. Det var dig, der skulle svare. Det var da mit spil. Nej, det var det ikke. Og med mig. Så lad være at spise. Du er ved at prøve en jubilæumbesøg, og så Jeg må da spiser gerne du. æde. Ja. Det er da normalt. Ja, jeg havde også med. Alligevel. Det skal du ikke klage. Place and find the best way to do it without raising the alarm. Jeg er simpelthen Mathias, på. jeg smutter altså om 9 minutter. Okay. Så jeg ved ikke, om vi kan nå noget. Lige meget. Hawk's HUD initialized. Here we are. Hvad laver du? Tag en pine. Get into the store. You know what to do. Let's get those jewels. Jeg glæder mig til at se den her sniper. Let's get to work. Jeg ved, om jeg kan melee med den bajonet, jeg skulle på. Prøv nu. Ja, jeg skal prøve melee med den. Prøv nu. Hold. Jeg gjorde den ikke engang. Is that enough? Jim? Who's Hvad? there? Han meleede ikke engang med bajonetten. Got it. Og sådan, Civilians can do a lot of good for ned, you as long as you lidt got 'em dæk. under control. Sådan der. Got it. Du prøver lige bag om lige jo. Og så smider du dem ind. Du må ikke smide dem over down overhovedet på nogen måde. Skal jeg gå i masseform, eller hvad prøver du at sige til mig? Ja, og så kigge kameraerne, når du er bodybag dem og smide dem væk. Altså ind til kameraet. Tingen. Ja. Og så kigge i kameraerne. All good here. Nothing. Feeling a bit strange. Så har jeg dem alle sammen nu. Pis. Hvad? Det er sgu ret. Bare fordi at han står lige i døren til at kunne opdage mig. Nej, han nåede at gå hen til glas. Du lorte pig. Der er lige 2 tilbage. Kan du se en kvinde i jakkesæt? Det ved jeg sgu ikke, om jeg kan. Jo, der er jeg. Jo. It's Ja. fine. Hvor? Her. Hun er ikke marked. Hun er rød. Nej, hun er ikke. Det er kun ved dig der. Der er det, hun er. Du kigger camps. Nice. Hun har en rød jakke på, det er det, jeg prøver at sige til dig. Det er ikke en rød jakke, det er et jakkesæt. Et sort, Ja, okay. Og det er det samme. et mørkt jakkesæt. Eller sådan. Same shit. Nej, det er ikke. Der er hun. Got a couple of knuckles right here with your name on. Officers is going to slow the cops down. For helvede. Hun har en... Ja, det siger vi ikke højt, når du sidder op der.
Skynd dig ind. I'm coming. I thought you were professional. This isn't professional. Nu ligger I hernede. You kill civilians like this, we're gonna lose all of our cash paying cleaner Bare få den ned. Bare få den ned. in custody now. I think you'll be there Jeg prøver. in them days. Skal jeg fight them to the tie hands? Yes. Skal jeg fight them to the tiny hands? Ja, vi Hallo? får... Ja, han var lidt ud af mappet. Get ready for action. Hvad? Han løb ud af mappet. Kæmpe sgu da ikke. Det kunne han. Hej. Smutter du nu? Smutter du nu, eller? I think. Hvorfor? Jeg kan lige nå at slappe af, inden jeg skrider. Men du smutter nu. Jeg skrider. Ja. Ja, vi ses. Hej hej. Okay. Hej hej. Hej hej. Hej hej. Hej hej. Nej.